Mon ikke der bliver plads til The Beatles i Op på Tangenterne i aften, hvor Flemming Rønsdorf er sammen med Chris Paulsen, og de er begge fra Rubber Band. Overfor dem sidder sangeren Peter Busborg, og ved siden af ham sangeren Kenny Lübke. Denne mand kunne også have været medlem af Beatles. Han var nu medlem af noget andet, og nu er han vært, mine damer og herrer, Michael Bundesen. God aften, rigtig hjertelig velkommen til Op på Tangenterne. Og mine damer og herrer, jeg indleder lige med et spørgsmål. Hvor finder vi det bedste publikum? Yeah! Det er nemlig rigtigt. Jeg har også et tillægsspørgsmål, kære publikum. Hvor finder vi de bedste pianister? Ja, ja. Behøver vi at præsentere dem så? Her har vi Frans Bakker og Sigurd Bergel, sådan er det. Jeg synes, der var nogen, der sagde der. De sagde måske her. Nå, okay, man ved det aldrig. Jeg har også lige et spørgsmål. Hvorhen finder man den bedste vært? Fidde røv! Fidde røv! Tak skal du have, min ven. Det var meget fint. Mange tak. Tak for det. Tak skal du have. Den vil jeg gemme hernede på mit æblegemmested. Mine damer og herrer, nok er nok. Selvom det vil blive husket. Kenny, vil du starte med at tage et tal? Jeg vil tage nummer 3. Nummer 3. Kys. Kys. Kys, kys, kys. Bliver I sådan med, så har jeg ikke spørgsmål nok med, det kan jeg godt sige. Men altså, nu var det jo nok et lille lucky punch her, men det var stærkt gået. Et point. Så skal jeg bare høre, den blev sunget af Otto Brandenburg i Grand Prix. Hvornår var det Grand Prix? Har I nogen idé om det? Jeg tror sgu, det var 60. Hvornår var det Grete eller hvad? Okay, jamen jeg siger altså... Hvad siger I? Jeg siger 60. Ja, 60. Siger I 60? Ja. Det er fuldstændig rigtigt. Hey! Jamen, det er det med de her. Stillinger du den? Sigurd 12. Ikke så mange nu, men det kommer, det ved vi. Francis Hold har 2 point. Må vi gå videre til en ny linje. Og der skulle være 5 ord og 2 bomord, og det må være Chris, der starter. Jeg tager nummer 4. Nummer 4. Her eller høre. She was just 17. She was just 17. She was just 17. We know what I mean. And the way she looked was way beyond compare. So how could I dance with another when I saw her standing there? Well, my heart went through as I cried. Det var ikke den, men det var et godt forsøg, Flemming. Skal vi uddybe det lidt? Jeg sagde nummer 2. Nummer 2. Et ej, tror jeg det må være.
Ej, når der står her, så må det være ej. Der synes jeg, vi kender en med ej. Ja, det bør vi kunne. If I fell in love. Mm. Kender if vi you fell in love. If I fell in love with you, would you promise to be true and help me understand? Cause I've been in love before and I found that love was more. Der var både ejer og høre i. Ja, altså, men både ejer og høre i samme sang, og æbler og alt. Jamen, det er rigtigt, men altså, de blå lamper og jubelråbet udblev, ikke? Så det er faktisk jeres tur igen. Sigurd, vil du ikke åbne rysten her? Der er jo et par bomord her, vi skal have overstået. Tre. Tre. Ja, sådan er det jo i den her. Kenny, så er det din tur. Ja, jeg må have en etter. En etter. And I love it. And I love it. Hvad er det? Hvad har I ellers med and? And. And. Så ryger jeg på det. Ja. Har I et bud? Der er der også en bil, Anna Love. Skal vi tage det? Jeg vunder den der. Det kræver ikke. Det kan være, vi kan hente bistand over Anna Love. Ja, ja, ja. Anna Love. I give her all my love. I give her all my love. Oh, I give her all my love. I give her all my love. That's all I do. And if you saw my love, you love her too. Oh, okay. And I love her. Oh, yeah. Det er fint nok. Det var and I love, men det er altså ikke den sang. Det er det altså ikke. Så I må spørge en gang til. Så ryger vi på Peter, ja, der er ikke noget at gøre ved det. So. Så nu er det And I Loved Her So. Og det er jer, der har et bud på den. Har I et bud på den? She was only 16. Only 16. And I loved her so. She was too young to fall in love. And I was too young to know. She was only 16. That made our hearts grow. She was too young to fall in love, and I was too young to know. Oh yeah! Woo, woo, woo. Så kom I på tavlen. Fantastisk. Only 16, blandt andet kendt med Dr. Hook. Hvad hedder forsangeren i Dr. Hook med klappen for øjet? Ray Sawyer. Det gør han nemlig lige præcis. Og så er stillingen, mine damer og herrer, at begge hold har 2 point. Og det vil sige, at vi går videre nu. Har I noget at spørge om derovre? En hel del, men det tager vi lige om lidt. Det tager vi lige om lidt, for det er med jeres tur til at starte, fordi I tabte jo det her spil, så I starter. Okay, Peter. Der er 5 her og 2 bomord. Vil du starte? Nummer 1. Nummer 1. Remember. Come on, come on, down to me, do down, down. Come on, come on, down to me, do down, down. Come on, come on, down to me, do down, down. Breaking up is hard to remember when I deserve. Come on, down. Living all through the night. Come on, come on, come on. Just breaking up is hard to do. Tekstforfatteren havde ikke været stolt, men den kom frem. Ja. Kenny,
3. Always. Det er ikke noget rart ord at synge på. Det behøver vi heller ikke, Chris. Nummer 4. Bi. Jeg har fanget mig en bi. Ingen æbler hjælper her. Det går ikke. Rock and roll. Okay. Det er her, æblet kommer ind, du. Ah, nu stopper festen, du. Æblet har gjort sin virkning. Æblet er ude. To be or not to be, that's the question or not to be. Du kan se, de har masser af forslag. Ja, Flemming? Ja, ja. Nummer 5. Det kommer jo også fra Beatles. Nummer hvad? 5. Nummer 5. Remember, always be true. Be true? True. Eller true bare. Vi skal jo gætte den nu, hvis vi skal gætte. Ja, det er det. Ja. Fordi det er noget med et bomord på toeren, ikke? Remember, ja, det gør det. I'll always nemlig. Be true. Ja. Men hvor kommer det fra? Ja, hvor kommer det fra? Ja, jeg tror, jeg bliver nødt til at sige 3, 2, 1, over. Du havde et bud, Jan. Ja. Hvad var det? Du havde noget gønt. Close your eyes. Close your eyes. Og så siger jeg ikke mere. Nå, så siger du ikke mere. Nej, det var ikke. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I miss you. Ja. All my loving. Fås nu også uden æble. Du er glad i dag. Det er godt. I får et ekstra spørgsmål til gengæld. John Lennon har 2 sønner. Ja. Hvad hedder de? De er musikalsk begge to. Jeg tror altså, ja, det I skal bare... er det ikke Julian og Sean? Ja. Julian og Sean, er I enige i det? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det giver ganske et ekstra point. Hey, de er så svære at få fra hinanden. Stiger du den? Sigurds hold har 2 point, og Frans hold har 4 point. Og jeg tror lige, vi kan nå en ekstra en inden pausen, så vil jeg der gættet. Jeg starter. Chris, 5 ord, 2 bomord. Nummer 2. Try. Kenny? Ja, kom Kenny. Kør det, Kenny. 4. Nummer 4. Please. Please, please me. Au, yeah. Det er en rigtig Beatles-dag i dag. Der kan vi mere end den. Jamen, please, please, mere er også et godt nummer. Okay. Mr. Postman, you can see, oh yeah. That's one. Please, Mr. Postman, Mr. Postman, you can see, oh yeah. There's a letter in your bag for me. Oh yeah. I've been waiting for some time. Oh yeah. Send a letter from the spread of mine. Oh, Mr. Postman, Mr. Postman, you can see, oh yeah. There's a letter in your bag for me. Nå, Peter, vi må videre. Yes, nummer 5. Nummer 5. Me. Try et eller andet, please me. Please, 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 familiar.
det blev det. Det var det igen. I hurtigt derovre i det hjørne, på et spinkelt grundlag. Det var en Billy Joel, en klassiker. Det var det jo, ikke? Han var gift med fotomodellen Christine Brinkley. Hende skrev han en sang til. Hvad hedder den? Den er jo lige der. Så må jeg have lov til at sige 3, 2, 1, ud. Uptown Girl. Uptown Girl, det er fuldstændig rigtigt. Ja. Og så må jeg jo sige nu, at der kommer I lidt op. Sigurds hold har 3, og Francis hold har 5 point. Yes. Hvor vi går til en lille pause, så TV Danmark også skal fortælle, hvad de ellers viser. Vi kommer tilbage om et øjeblik med Op på tangenterne. Velkommen tilbage til Op på tangenterne. Stillingen er nu den, at der er 3 æbler på det ene klaver og 0 æbler på det andet. Og det bliver jo spændende at se, hvordan det her ender. Jeg vil sige, I har også lidt brug for det derovre, 3 æbler. Men lad os se, hvordan det gør. Det er i hvert fald jer, der starter. Chris, vil du lægge ud? Der er 6 ord, 2 bomord. Nummer 1. People. Oh, look at all the lonely people. Ellen Rigby. Ellen Rigby. Den tager. Der var et pip. Okay, det er okay, det er okay. Ja, men det er rigtigt, det er rigtigt. Vi skal nå have nogle point, jo. Ja, I skal have nogle point. 4. Nummer 4. Part. Wow. Play a part. Part. It's just a part of me. You took the part that once was my heart. So why not take all of me? All of me. Ja, men chefen, han styrer det. Flemming. Så må vi have nummer 5. 5. I'm a lumberjack, and nej. Jo, den skal synges. Nej, det er ikke sikkert. Monty Python. Hvad siger I ellers? Men jeg havde jo en rigtig god idé. Vil du gerne synge den der? Nej, ikke specielt. Prøv at synge den. Skal vi synge den? Hvad siger du? I'm just a gigolo. Everywhere I go, people know the part I play. Yeah, playing for every day, saving instruments. Oh, what they say. There will come a day, when that's will pass away. People will say about me, when the end comes, I know I'm just a gigolo. Life goes on without me. Den er skidegod, og der er meget mere god musik i den, men hvis du bliver ved med den måde, Sigurd, så behøver vi slet ikke de æbler der. Er det rigtigt? Prøv at hente nogle bananer, kan være hjælper. Du hensyder at tage dem her. Ja, det er godt med dig. Ja, det er en minus, det der. Det kan jeg godt lunde for. Der må ringe minus. Det er brændt igen. Okay, skal lige have et tillægsspørgsmål, inden det går op i frugt det hele, ikke? Der er en berømt amerikansk film, der hedder American Gigolo. Hvem havde hovedrollen i den? Hvad fanden er det hedder? Richard Gere. Det er rigtigt. Mine damer og herrer, ærede publikum, med deltagere, pianister. Stillingen er nu 5-5. Og vi kan lige nå et spørgsmål til. Og Kenny, du starter. It. All. All you need is love. All you need is love. All you need. Peter. Nummer 4. Land. All over the land. All over this land. This land is mine. From California to the Grand Wall Forest, to the North Sea border, woo-hoo.
sydstatsaccent. Frans, vil du ikke godt tage det på mor? Ja, det er jo nervepirrende. Ja, det er det. Oplæg. Tak. Ja. Nummer 3. Hej. Hjemme all over the... Der kan ikke være meget tid. Nej, nu skal det lige have en lille... Nej, det hammer sgu da, mand. If I had a hammer... Otter med slagen. Der kommer den sgu da, mand. Hvad hammer der, der går der? If I had... Hvad hedder Toren? If I had a hammer... Hammer in the morning. Nej. Hvad er den her? Okay, det er sgu... Okay, hvad har du? Tror du det? Jamen, hvad har du? Nej, jeg har sgu... Jeg kan ikke... Nej, nej. Jeg har bare en meget bedre sang. Du har en bedre sang? Hvad er det for en? Tjek, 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 tjek. This will be. Den lyder også lækker, du. This will be. Giddy, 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 together forever, but never, but never, but never, but never, but never, but never, but this will be. Our very last time together, this will be. Nej, desværre var det et bud på det, og så bliver I nødt til at vælge et tal deroppe. Kenny, vil du gøre det? Nej, det er det ærgerligt, men sådan er det jo her. Toren må vi have frem, og det er et bomord, og det vil sige, at spørgeretten går til jer. Jeg synes, vi skal være så store sendet og dele de sidste 2 point, og så bare synge den sammen. Skal vi ikke bare gøre det? Fordi I havde den jo sådan set også. Ja, det havde jeg altså. Ja, det havde jeg. Ja, okay. Okay. A hammer in the morning, a hammer in the evening, all over this land. A hammer of morning, a hammer of the evening, a hammer of the love between my brother and my sister. Ba da da dee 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 dee. Ja, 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 ja. Work, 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 work. Så skal I begge to have det, ikke? Ja, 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 ja. Stjæler vores æble. Så bliver det ekstra spørgsmål, der tager mig til at afgøre det her. Ja. Hvem havde et kæmpe hit med den her melodi? Hvem svarer først, der vinder? Pete Seeger. Pete Seeger. Ja, altså... Prøv at få en bid. Altså... Johnny Lopez havde også et hit med. Jeg tror nok, Pete Seeger var den største. Mine damer og herrer. Dette er selvfølgelig gået op i ren energi, som sædvanligt heroppe på tangenterne. Stillingen blev 6-7. Vi siger tak for i dag. Tak for os. Tak til publikum, deltagere og pianister. Tak fordi I så med. Vi ses. Jeg skal lige bygge vand. Bye, bye, Miss American. Bye, Miss American. Bye. Don't my Chevy to the levee from the levee will strike. And little old boys with drinking whiskey and rye. Lørdag aften kl. 19, og Michael Bundesen er vært i TV Danmarks musikquiz op på tangenterne.